Som mange sikkert ved, så har det hæderkronede britiske bilmærke MG haft et liv, hvor det gik op og ned, og havde det ikke været på grund af, at den kinesiske koncern SAIC havde købt MG, så eksisteredes MG ikke længere. Det gør det altså, og nu kommer MG så også til Danmark, og det her det er den første bil af slagsen. Der er jo det ved, at SAIC de vil gerne sælge nogle elektriske biler til europæerne, fordi de har fundet ud af, at europæerne vil gerne købe elektriske biler, gerne af høj kvalitet, og samtidig så skal der altså også være biler, der er til at betale for penge, og det er sådan en bil som denne her. Denne her er en MG ZS EV. EV betyder, at det er en fuldt elektrisk bil, og det betyder også, at derude i motorrummet er en 136 hestes elektromotor, og så er bilen i øvrigt udstyret med et batteri på 44,5 kWh, og det giver en officiel WLTP-rækkevidde på 263 km. Der er altså nogle, som har prøvet at køre den her bil før mig, som har konstateret, at den kører altså snarere omkring 300 km på en opladning. Og det vil jeg også vurdere, fordi det er det andre biler med samme type drivline, samme størrelse batteri, de kører. Så det er nok virkeligheden. Men det har jeg ikke haft mulighed for at prøve i detaljer i den her sammenhæng. Vigtigere var det også for mig at få en idé om, hvad er det egentlig for en bil, som man nu kan købe her i Europa. Det er en kompakt til medium størrelse SUV. Den måler 4 meter og 30 cm i længden. Den har et meget stort bagagerum. Den har også en forøget frihøjde, jeg ved ikke hvor meget. Og er altså sådan en lidt halvhøj bil, også med en lidt halvhøj sideposition. Og så ser den jo ret pæn ud, som I kan se. Den har det her, det er udstyrsudgaven. Den har simpelthen alt det udstyr, som hjertet kan begære. Fordi hvis ikke man har det i en bil nu til dag, så kan det altså være svært at overbevise europæere om, at de skal købe den. Men det er altså ikke noget problem, for det kan man. Og så kan vi jo lige så godt køre. Den har selvfølgelig også et gear, og det vil sige, at jeg havde startet systemet op. Hvis jeg sætter den hen i D, så kan jeg køre. Jeg har flere driving modes, og så har jeg også mulighed for at regulere niveauet af regeneration. Regenerering, og det gør jeg ved hjælp af sådan en knap, som sidder her. Ah, der kan jeg se, der skifter jeg lidt rundt fra den ene til den anden. Men lad nu det være. Jeg kender ikke bilen i detaljer endnu. Men jeg lægger ud her på et bare et lille stykke parkeringsplads, som er lidt ujævnt, mere for at I skal fornemme affjedringen. Det er sådan, at den her bil den er forbavsende let. Den vejer kun lidt over 1,5 tons, og det er altså væsentligt under det, som de fleste af konkurrenterne vejer. Og det betyder så også, at når man kommer ud på en vej som denne her, med de forholdsvis gode fartpræstationer, 0-100 km i timen på, jeg tror det er 8,2 sekunder, hvis ikke jeg husker meget fejl, det er omkring i hvert fald, så er den jo altså sjov omkring at komme omkring hjørnerne med, i særdeleshed fordi den har den lette vægt. Det der med en stor, tung bil, med måske ikke engang stor, men en tung bil, det er ikke sådan agile køreegenskaber, man får, uanset hvor mange hestekræfter man giver den. Den her, den er agil uden at have de mange hestekræfter, og alligevel altså nogle pæne præstationstal. Den er endda forbavsende blødt affjedret. Og det er jo en anden af de fordele, man har ved, at den har jo selvfølgelig det her batteri, der ligger nede i vognbunden, men når man har en ret behersket vægt, jamen, så har man altså fordelen af, at ikke behøver at stramme affjedringen så meget op, og derved har man kunne give den meget komfortable køreegenskaber. I kan også fornemme, at den er ikke særlig støjende, så kombinationen af lavt støjniveau, lavt forureningsniveau i øvrigt, og så de her komfortable køreegenskaber, gør den til en meget komfortabel køreoplevelse. Så er der måske nogen, der siger, jamen når nu den vejer sig lidt, er det så ikke gået ud over sikkerheden? Hvordan har man opnået det der? Ja, jeg ved ikke præcis, hvordan man har opnået det, men jeg ved, at det ikke er gået ud over sikkerheden, for det har Euro NCAP altså konstateret. Den har fået 5 stjerner i Euro NCAP sikkerhedstesten. Så den har altså sikkerhedsniveauet i orden, og det synes jeg er positivt. På en lille vej som denne her, som er lidt ujævn også, der er det altså herligt at opleve den her affjedring. Jeg tror, at en bil som lige præcis den her MG, netop også fordi den er prissat så attraktivt, går hen og bliver en, jeg vil næsten kalde det yndling hedder det vel egentlig, hos danskerne. Simpelthen fordi den er prisbillig, fordi den tilbyder de samme egenskaber som alle andre elbiler. Den har masser af udstyr, og er lige til at sætte sig ind og køre i. Jeg har ikke kørt mange kilometer i den, og det hele det foregår meget enkelt, meget gnidningsfrit og fuldstændig uproblematisk.